Det var en kogegang. Ja, det er lige meget. Hvad er det? Det er god til at koge. Det bliver man lige om. Vi har snakket om. Så hvis vi vinder den her, så er vi gode. Nej, det? Ja, okay. 6-2. Adam, han har taget væk. Og Theo, han har vundet. Han har vandt over både, han vandt over Jonathan. Og så er vi sammen. Så slår vi ligesom ham der. Det er meget fair. Det er, det er mere, end hvad vi ikke regner. Jeg har jo så en af ham, der også kom med, men jeg tror ikke, der har gjort en stor forskel. Det er vores drenge. Det er rigtig god. Det ser ikke så god ud. Det er rigtig, det er rigtig, rigtig god. Det er på vanvittigt højt niveau nede til træning. Det er først nu, at det er rigtigt, at det begynder at udfolde sig. Jo, jo. Yes. Den der bold, du skal tage den tidligt, hvis du gerne vil slå sig over. Okay.
Jeps. Så var det bare Thank you.